Nu vil jeg lige åbne det her kæmpe påskeæg. Jeg skal lige finde. Jeg har noget herovre, jeg kan stille mig på. Der var det. Måske. Fucking Nintendo-oplader. Dø. Så det er sådan en, der skal holde min iPad. Så vent lige lidt. Jeg hører nogen, der græder sig, fordi min lille søster hun klipper stemmen. Karate! Hvis nu er jeg. Shit! Jeg fik flækket den midt over. Se. Fed mask. Så kan jeg lave det der hestetræ. Nej, det kan jeg så ikke lige. Nej, jeg tror, der var noget i. Vent lige. Nu kommer I så ikke noget. Eller hørte noget. Eller mærkede noget. Der er ikke noget her. Der er ikke noget. I kan ikke se noget. Vi lægger den lige op igen. Der var noget i. Se! Det skal jeg lige tjekke ud. Der. Fanta. Jeg skal lige sørge for, at den fokuserer. Fanta, Sprite, Coca-Cola Cherry. I skal lige sådan, så jeg kan se det. Cola. Fanta. Den ene det er Fanta med jordbær, det er bare normal Fanta. Og så er der vanilla. Jo, det hedder vanilla. Det er ligesom Minecraft. Minecraft. Det er jo noget. Nå. Det var flægt her. Og Nom. Hvor gør jeg sgu ikke lige røg ud? Måske skulle jeg lige cut. Jeg klipper lige en streg i videoen. Så har jeg spist det, og det tog 16 timer.